Hvad der sidder lige der? Blender de lort af. God mand, der er rigtig... Åh, det er det. Morgen, godmorgen, det skal man bare. Godmorgen, eller hej. Yeah. 100%. Hvorfor? Jeg er jo bare din far. Hold lige fingeren. Hvis du... I dag sker det. Det drejer lidt. En portion rig. I får lille lys. First man. Der længe. Så står hun der, og det er de snart kører herfra. Serious. Så der. No, be my girl. Eller, hej, hej. Hold til kørselsregler. Fuck, hvor er I tæder hende? Hold til. Are you afraid, man? Vi har mig, eller hvad? Hej. Bye bye. Det er sådan en dims der. Børnene af. Her på jer. Til vloggen. Men fuck op for i dag. Det er lige indtil vi ses igen. Ja, det var den i hvert fald ikke på, da jeg gider så. På grund af aircraft. Mahara. Helve fuck. Oh, shit lord. Ah, de er grimme. Der er over et. En reggae. In my hair, bams. Mugger det du. Ask, de er smal. Det gjorde du ikke. Tak. Barn på en cykel. Oh. Nej, det er ikke en forhold. Der er ingen sky på der. Og så tænker jeg på, du er sponsoreret i sammen. Men det er jo nærmest blind. Så er de selvmedicinerede. Booty, come on. Gør de i 5 år. Pøl med de vej. I bliver over på din egen. Kørelærer. De og redigerer bare. Go mowing, mowing. Wow, stenkat. Jeg skal forstå, at alligevel så samtidig... Jeg smaftede med. Jeg bliver... In the bag. Anden mykker det her. Kommer Überfyrsten. Jeg holdt der kugle med. Det er pisse. Pis nu i maner, man. Var der fedt. Elgoland også, man. Hvis du vil... Det er monsum. En kanal. Tusind tak. Bakken her, så bliver det så... Vi eller rock. Vi vil ikke se det, det ved jeg. Og den hobby... Første gang. En, to. Nej, men... Fedt. Hvor er det Didriksen? Og det er... Han kørte den vej. Der var mange tanker på en. Ringende, så sagde... For M1 buschauffør. Fordi jeg... Fordi han har været god til at bare gerne fortælle jer. Det var nok optimistisk. Det var altså sådan helt... Firkant dernede i bunden. Med lys. Det er jo... Hvorfor bare det der?